100 km kyststrækning og flere sommerhuse end noget andet sted i Danmark, er Nordjylland et attraktivt ferie- og fritidsmål. Vi kører til Lønstrup, der gemmer sig i bunden af Jammerbugten bag høje klitrækker, og længere mod syd til Venø i Limfjorden. Men først et blik fra oven på denne storslåede del af Danmark, der udgør 12% i omfang, men huser blot 6% af befolkningen. Man siger om landet her, at det har det barskeste klima herhjemme, med 9 måneders vinter og 3 måneders sommer. Lyset er noget særligt i denne landsdel. Var det Jacob Paludan, der sagde, at her synes at være 1% land og 99% himmel? Vendsyssel har fået sit navn, fordi kysten vender her ved Skagen, fra den blide østkyst med Frederikshavn og Sæby til vestkysten. Folket her er gennem århundreder kendt for deres sindighed og meninger om, hvordan tilværelsen bør håndteres. Norden får lov og ret, sagde man om stedet. Men man er meget imødekommende over for besøgende, som tilbydes særbrosyrer om bilture, vandreferier, cykelture og kanosejlads på Uggerby Å mod nordvest. Den vandrende Råbjerg Mile er stadig på farten. 6-8 meter om året søger den ind i landet. Og Råbjerg Knude her, 90 meter over havet, er et af Danmarks storslåede udkigspunkter. Bag den ligger Råbjerg Fyr, som søens folk ikke mere kunne se fra havet i 1966. Da havde det levende sand bygget en høj mellem fyret og Skagerrak. Fyret blev slukket og er nu en del af Europas eneste museum om sandflugten, der også her begravede flere byer. Det er også her under Råbjerg Knude, at man fra stranden kan opleve et tværsnit af Danmark. Og så 7-8 km længere inde i landet ligger et kulturelt klenode, herregården Børglum Kloster, der i det flade land virker magtfuldt, næsten truende, som det er rejst på en bakketop. Men vi bliver i Lønstrup ved kysten. Det er et lille hjørne af Danmark, til gengæld med en storslået natur, sommertid besøger her i sin anden udsendelse. I dag ser vi blandt andet på en lokal turistattraktion, der bringer feriegæsterne på Vesterhavsfiskeri. Tørrede jyder, ved I hvad det er? En lokal spise, som vi skal prøve om lidt. Det er Slotsår, og få kilometer herfra finder vi et af Danmarks kulturelle klenodier, herregården Børglum Kloster. Og på vejen hjem herfra, der tager vi med Venøfærgen. Det er ved Struer til Limfjordsøen Venø. Hvor Danmarks flyvende sommermennesker kaster sig ud fra en bakketop og oplever fritiden på vinger. Havet. Naturens eget attraktiv. Barsk voldsom efterår og vinter, men vidt smilende de fleste af sommerdagene. Her langs stranden ved vestkysten ud fra Lønstrup. Og netop stranden her og de høje klinter er rammer om et af de attraktiver, en af de ting, som Lønstrup Turistforening gerne vil vise turisterne ved Mogens Hansens strandvandring. Og det er noget helt specielt for Danmark, du kan vise her, nemlig alt det, vi går på, et tværsnit af vores eget land. Hvor mange år ser vi på? Vi ser på et sted mellem 15.000 og 20.000 år i snit, ned igennem klinten her. Og øverst? Øverst deroppe, der har vi et flyvesandsområde. Og det er et typisk flyvesandsområde fra middelalderen og så op til i dag. Altså fra 1400-1500-tallet og så op til nu. Og der havde man nogle mægtige sandflugte på det tidspunkt. Dengang, der plantede man ikke træer. Der bad man til Gud i stedet for om, at det ikke skulle blæse. Og det hjalp altså ikke så godt. Så der ser vi ligesom resultatet af det. Og så nedenunder? Der er et brunt lag af cirka en meters mægtighed. Og det er et gammelt kulturlag, gamle markoverflader fra før Kristi fødsel og så op igennem vikingetiden og op til middelalderen. Der dyrkede man jorden. Man dyrkede jorden herude igennem et par tusind år. Og i øvrigt kan man finde en del arkeologiske ting og sager op i det potteskår og den slags ting. Det er jo havet, der ligesom bringer det her frem, ikke? Det er det. Det er havet, der æder og skræller af hele tiden, så vi får de friske skred. Og ligesom hele tiden dukker nye ting op deroppe. Man kan også se, under det brune lag, der kommer der et lyst lag. Og det er igen et flyvesandsområde. Og så er vi nede i en grå masse, en gråblå masse. Det er blåler, og det kommer så hele vejen herned til stranden. Blålæret, det er afsat langt længere tilbage i istiden og i slutningen af istiden. Det er gamle istidshav i virkeligheden, vi ser bundlaget af. Og det er fyldt med forsteninger, muslinger og snegle og andre dyr, sågar valros til at finde i det. Og der er vi helt tilbage en 12-15.000 år tilbage i tiden.
Det er jo fascinerende. Jeg har aldrig set skal vi sige, alt det Danmark, vi går på. Vil det sige, at vi bliver højere år for år? Ja, det gør vi egentlig heroppe, men det er en helt anden historie. Kan man finde noget inde i, skal vi sige, inde i Danmark her? Jeg kan prøve at se, om jeg kan finde en musling. Dem er der mange af. Nu ser vi, hvad du har. Vi prøver at holde den lige her, så vi kan se, hvad det er. Det er en af de her ishavsmuslinger, og dem finder vi i dag oppe i arktiske farvand, f.eks. i Nordøstgrønland. Der lever de typer her stadigvæk, men her er de langt for lang tid siden uddøde. Men vi har haft det som i Østgrønland her? Det har vi. Så koldt. Omkring 0 grader varme i havet, i det hav, der lå her. Havet sletter alle spor, siger man, men Mogens, under vandet derude, der er ting, vi ikke kan se, men som du har været med til at lave en film om. Hvad er det? Ja, lige her udenfor, mellem Løkken og Hirtshals, der ligger Danmarks største stenrev. Det starter nogle steder helt inde ved kysten, men de fleste steder, der starter det uden for tredje revle. Og det er en nordisk parallel til sydens koralrev. Fantastisk flot at se på. Hvad gemmer det af hemmeligheder? Det gemmer et utal af dyr, som lever specielt på sten og pletterne mellem sten. Det kan være koraller, hummer, specielle krabbetyper og den slags ting og sager. Ja, Niels Hjermindslev, vi skulle være ude og sejle med din båd i dag, men det går ikke. Nej, det går ikke. Det er direkte farligt, for der er for store brændinger over revlerne. Så hvis sådan er ved, så sejler alle ud. Det er jo nok, at man ser, at det er kun en dår, der den frygter havet. Ja, udover at du bruger båden som sted sidste erhvervsfisker, så sejler du også med turister. Hvad er det, du kan byde dem, når du sejler ud med gæsterne her? Nå, som regel, så kan også den næsten lave dem, at de får en tilfredsstillende fangst og tosk og makrel og lidt løssag og lidt gråssag også, men aldrig rødspætter. Hvor mange kan du have med? Og jeg tager aldrig, der er en så stor dag på færd, tager aldrig mere end 8 med, der skal også være god plads, der skal også være sådan, at jeg kan have med min hummertegner. Hvad betaler man for det? Åh, de er sådan, ja, de er op til en 80 kroner, vist. Og hvor lang tid? Og 4 timer. Ja, altså 4 timer og 80 kroner for Vesterhavsfiskeri. Ja, men næsten garanterer fangst hver gang. Ja. Hvordan skal vejret egentlig være? Altså, hvordan er det i dag? Hvor meget blæser det? Det blæser nok. Det blæser en 12 sekundmeter, og for det skal gå ud, så skal det være roligt vejr, og ellers så skal vejen være østlig, altså østlig vindretning, så at der ingen brænding er. Du fanger selv hummer, siger du? Ja. Du var ude i går? Jeg har udrettet nogen i går, og det var ret sløjt i går, men det kan aldrig, det kan lige godt hele ting. Kan vi se en af den? Ja. Det er jo en levende krabat der. Ja, det er i hajhummer. Jeg kan slet ikke jeg har hørt, at man kan få klippet en finger af, så jeg kan altså ikke den. Nej, det er så galt. Den der bliver nejlig, den bliver bare blå, men det kan nok gøre ondt, så længe det står på. Men det er sådan i hummer, der vejer en 6-7 gram. Det der selv og sådan i, der koster sådan en ren hovedkron selv. Så med indtagelse af feriegæsterne, de får på de her 4 timer og 80 kroner og fanger torsk og så videre, så tager du der dem der? Ja, så har jeg lagt samtidig nogle hummertegner op med de her fisker sådan, for at kombinere for fangsten sådan, altså på et slag. Ja. Og 100 kroner står det ind i dag? Ja, de er ret dyre jo. De sidste, jeg solgte på Hirtshals fiskeaktion, der fik jeg 111 kroner for. Og så der, det kommer som moms, men de er jo oppe i 125 kroner. Ja. Der er så få, og vi er nemlig en ret mange hummerfiskere tilbage. Det er gang, jeg begyndte at gå på hav her for 45 år. Du kan ikke klæve mikrofonledning over her, det er lige før. For 45 år siden, der var vi en 30 hummerfiskere. Ja. Nu er jeg Jens til Jens. Ja. Og det er sådan noget specielt fiskeri, når vi bruger sådan nogle hummertegnere. Det er altså mange, der laver dem længere. Skal vi smide ned i kassen igen? Ja, så dør det bare, så koster det endnu. Fortsat god fangst. Ja, det er en tørre jyde, Svend Havgaard henter til os her.
Svend Havgaard og din bror Ole, vi er kommet ind hos jer her bagved, skal vi sige, den lille hovedgade i Lønstrup, hvor vi vil prøve at smage en tørret jyde, som er noget af en tradition på egnen her. Og jeg må indrømme, jeg har altså aldrig før set sådan en fisk på en tørresnor. Men det må være noget med navnet at gøre, tørret jyde. Ja, ja. Hvad er det for nogle fisk? Det her, det er altså en ishi, det her. En fladfisk? En fladfisk. Ja. Men du kan også bruge rødspætter. Ja. Du kan næsten bruge fladfisk, det skal være. Og så kan man grille den. Ja, ja. Det er faktisk det, vi prøver at fortælle seerne om her, som en sommerret, der måske nok er usædvanlig, men som er ret let at gå til, ikke? Ja. Kan du fortælle, hvordan? Vi fanger jo først fisken, altså fat i fisken ind. Ja. Og så salter vi dem en nat. Hvordan? Vi lægger dem i sådan et bassin. Og så giver dem sådan, lige sådan et stridt salt. Ja. Og så ligger de der om natten. Og så om morgenen, så hænger vi dem ud på snoren. På tørresnoren? Ja, ja. Vi hænger dem sammen to og to. Ja. Og så hænger dem sådan tværs over snoren. Og sådan. Ole, hvor længe skal de hænge på den snor? I 3 dage. Ja. I hver det bliver sådan. Mindst 3 dage? Mindst 3 dage, sådan det bedste. Og så er den, så er den tør? Så er den tør, ja. Ja. Men der kan også godt hænge noget længere. Det kan nok hænge noget længere. Det sker der. Jeg må jo prøve at se, Svend. Så skærer du... Er det finderen? Finderen, skal jeg her. Ja. Ja. Finderen, og når du har skåret den af, så er det på grillen? Ja, ja. Og så skinner vi også. Og skinner sig af? Ja, ja. Kan du lige vise os, hvordan du tager skinnet af på den, du har i hånden der? Vi tager bare skinnet af. Skinnet og hovedet. Finde og hovedet. Finde og hovedet. Og så... Lad os lige prøve at se, hvordan den trækker det skin af. Op i det ene hjørne, ikke? Ja. Ja. Og så gør vi bare sådan. Og så hiver du hele skinnet af. Ja, det er så og så ned på? Og så ned på, på resten. Det skal skinne her på begge sider. Skinne på begge sider? Ja. Skal man have prøvet det mange år for at kunne gøre det i et træk? Nej, nej. Det er nemt nok. Det er nemt nok. Ja. Altså nu er jeg nysgerrig, fordi jeg har aldrig smagt det. Må jeg få en? Ja, ja. Ja, dem her, de er nok ikke så varme. Ikke så varme? Dem er jeg altså. De er nok bedre. Hvad skal man... Man skal bare... Bare sådan et helt stykke. Med kniv. Det er nok bedst med kniv. Med kniv? Ja, ja. Nu skal du bare se. Aha. Ja. Skal jeg et stykke af? De er varme. Ja, den er salt, det må jeg sige. Ja, ja, de er salt. Det er tørstigt. Ja, ja. Ja. Det skal nok en bajer til, tænker han. Jeg har den ikke lige nu, du. Det er også en billig grillart. Det er. Ja. Det er jo hver til at finde billig. Ja. Men det smager godt. Jeg kan i hvert fald byde på noget, som er Danmarks nyeste bjæsk. Brunnerbjæsken, som den hedder. Ja. Mm-hmm. Og den er lavet på urter fra Store Vildmose her i Nordjylland. Ja. Og det er faktisk en, man kan få gennem Brønderslev Turistbyrå. Så det hænger jo sammen med turismen her i det nordjyske. Ja, ja. Værsgo. Tak. Ved du, du får den, det kan altså et brunnerkar, det hører til. Ej. Så tager vi plastik. Vi tager plastik. Ja. Hvad kommer navnet bjæsk egentlig af? Ved I det? Det er jo nordjysk oprindelse, ikke? Nej. Ja, ja, bjæsken, der kommer jo nok af de der forskellige urter. Ja. At kommer sig. Ja. Men her er så mange. Men her har brugt det imod med det her bjæsk. Bjæsk? Ja, ja. Jamen, så lad os da gøre det. Ja, ja. Skål. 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 Men altså en fladfisk, saltet, en nat, dernæst til tørre på en snor, tre dage. Tre dage. Og så, inden den kommer på grillen, tak skal du have, så skærer man finden og hovedet af og trækker skinnet af på hver side. Ja. Og hvor længe skal den så være på grillen? Det skal man næsten kan se. Ja, det er jo næsten helt 5 minutter har den her været. Ja, 5 minutter. Ja, det er jo 5 minutter. Ja. For det her dag er også færdigt. Ja. Ja, men vi håber, vi har givet en ny sommergrillret videre til folk uden for Nordjylland. Men det er det, hvis nu, at vi får dem her, nu, hvis vi skal spise dem, så får vi dem jo kogt. Får dem kogt, ja. Så går det salt, der er stærk saltsmag, der går der. Det er nemlig sådan lige stærk. Men den er dejlig, fri luft. Ja, det er sådan, kan vi lige salte nok. Ja. Til at grille, så er der lige sådan salt. Ja. For det skyld, at så går der nu saltsmag, der er stærk saltsmag, der går også, hvis at... Når nu er de blevet kogt. Men bjæskerne, det der smager god. Ja, det er det er et mætterisk billede at betragte stedet her. Feriehusene på toppen af klitrækkerne i Lønstrup. Spredt, så det ligner en tilfældighed, er de placeret med kortest mulige afstand til havet og en storslået udsigt fra de bedste. Inden bagved gemmer de gamle fiskerhus sig,
og her bor lokalbefolkningen et sted mellem 300 og 400 i antal. Feriehusene fyldes hovedsageligt af lejere. Højsæsonen begynder faktisk i dag, og mere end 90% er tyskere, svenskere og nordmænd. Dertil kommer weekend- og inddagsturisterne. Det er danskerne. Denne lille by omsætter for godt og vel 15 millioner kroner på 3 sommermåneder. Det svarer til, at enhver beboer, voksen som barn, i gennemsnit kan lægge 50.000 oven i personindkomsten. Og selvom en del af pengene forsvinder fra stedet igen, så er der tale om en betragtelig og uundværlig del af eksistensgrundlaget. Kirsten Færk, som turistchef, så har du fået ideen til at bringe turister og lokalbefolkningen sammen. Hvordan gør man det, uden det virker kunstigt? Ja, det er jo ikke bare, det er jo ikke mig, der kan ligesom ordne alle disse ting. Men det er lokalbefolkningen, der er gået med i det arbejde, at tilbyde lidt underholdning for de langtidsgæster, som vi hovedsageligt har. Man ved jo, at det er et familieferiested. En familie sidder i et sommerhus uden mulighed for at få barnepige. Altså skal vi lave noget, som hele familien kan gå til, når den har været ved stranden. Om dagen så er der lidt om aftenen, man kan gå til sammen med lokalbefolkningen. Og tingene er arrangeret af lokalbefolkningen og styres af bestyrelsen i foreningerne her i Lønstrup. En undersøgelse sidste år viser det sig, at 44 ud af hver 100 danskere bliver hjemme i ferien. Det vil sige, at de har ikke ferie mere end 5 sammenhængende dage uden for hjemmet. Man mener, at det blandt andet skyldes økonomien. Det er jo krisetider, som mange siger. Og der kan vi give dem et tilbud, der kun koster 100 kroner. Og det er at bytte deres helårsbolig med en anden bolig et andet sted i landet. Aarhus Turistforening formidler boligbytteferie. På dette telefonnummer her kan de oplyse, hvilken bolig de selv har, og hvilken de kunne ønske et andet sted i landet. Og så bytter de simpelthen familie til familie. Og hvis de ringer på dette nummer her på mandag, altså 06 12 16 00, vi lader det stå lidt på skærmen, så kan der måske åbne sig en feriemulighed, de ikke havde tænkt på, hvis de ikke allerede har besluttet, hvor de skal holde ferie.